få heale mig, men du er så lige den eneste. Du er nok også lige den eneste, der giver mig heal. Det er godt, skyd på mig, så meget I vil. Skyd på, ja det er godt, det er godt det der. Sådan. Yes. Du er low. Womp womp. Sådan der. Vi tager hende bare. Hun er fuldstændig omringet. Nej! Vil du regne det, ikke? Vi skal lige passe på, at der er ikke en, der kommer om bagved. Vi bruger det stid. Minecraft farm bliver like. Hey, det var en dum idé af dig. Gå nu væk med dig. Dør han bare ham der ting. Kom så ind med. Fuck, det er nemt at spille Tracy. Jeg skal overhovedet ikke løbe nogen steder rundt. De er mega røv dem. Okay, bro, Mercy hun er over det hele her. Shit, man. Ej, lort. Jeg misser med mit uld. Prøv at tage deres mage af. Jeg er to. Det er ikke fedt det der. Det er ikke fedt. Nej, jeg skulle bare have oldet og fanget ham. En bror. Dø med dig. De fucking lort. De er virkelig dårlige. Så jeg bruger sit ult på at komme op. Bare løb væk fra ham. Han bruger sit ult. Han dør nu. Fuck, det er dårligt, man. Det er dårligt. Nu kan vi bare holde dem her igen. Nej. De har ingen chance. Der er allerede kun 2 minutter tilbage. Ja, det var dumt det der. Jeg counter vildt det der Mauga. Vi kan dræbe ham ind i hans Ja, spawn. vildt hans største counter. Vi kan dræbe ham ind i hans spawn. Nej! Vi skal lige Nu passe kommer på han ud, på nu kommer han deres ud. Sombra, at hun ikke kommer om bagved. Jeg dræbte hende lige på det også. Ja, sørg lige for hende. Fordi hun har meget stor counter for mig i hvert fald. Jo mere han prøver at skyde på mig. Lucio, kom her. Lucio. Ind i de spawn igen. Jeg oldede ind i deres spawn og nakkede deres tank. Død, Lucio. Ha. Brugte mit alt fucking dumt. Men det behøver du ikke at sige, du brugte dit dumt. Nej. Hun er død her. Vi skulle have komboet, fordi jeg samlede dem alle sammen i mit old. Nå, jeg skulle da. Nej, der er en, der er G9'et. Jamen det er fint. De kan ikke komme op. De kan ikke komme derop. Vi dræber dem hernede. De kan ikke... Jamen, det spawner de her. Når den første er død. Når den første døde, så spawner de Jamen, her. det er faktisk bedre, hvis de kan komme derop, fordi der har vi et fordel, fordi der kommer der choke point lige her. Så vi gør sådan her. Det er også fucking sygt, det er oppe under broen. Der var hele holdet lige pludselig. Hold da kæft, mand. Det kan vi ikke lide, at de lige tror, de er noget. Nu skal lige out-tank deres rematcher som rematcher. Bare lige for sjov. Så er det sådan en smule akavet, hvis jeg sejler rundt. Vi er rimelig spredt, men alligevel så går det.
Han er Det er derovre. fordi, det er fordi det andet havde det ikke er sådan mega godt. Der er en Pharah. Jeg har prøvet at skyde hende. Hun er død. Haha, Pharah. Man kan synes count alle. Jeg elsker en den nye karakter, hun er. Altså, jeg forstår ikke, hvorfor folk er så sure over, at den nye karakter, hun er kommet. Nej, Fordi jeg forstår heller ikke, hun er den sådan sygeste. Jeg er så sammen med altså jeg forstår ikke, hvorfor Lucio synes, at hun det Hende er dumt, at hun er Juno. kommet. Ja, Juna, altså hun er... Så kan man bare bruge sit boost på sig selv. Præcis. Hvor er det? I stedet for, at man skal bruge det på hele holdet. Ja. Så kan man bruge det selv. Ej, jeg kan ikke ramme hende. Kom Hun on. er alt for god heal. Nej, der Sombra er nice. Hun var så low, man. Vi behøver ikke engang give heal, fordi at vi healer vi godt sammen Skal jeg her. bruge mit ult, eller skal jeg vente på, du har dit ult, dit ult? Jeg har spawn. Det er sjovt, det her. Nej, hvad? Bro, hvad lavede hun derinde? Solo-ult, hun brugte sit ult på mig. Hvad fanden? Jamen, det er det eneste Pharah, hun kan gøre. Hendes ult, det er så lort, som... Man bliver nødt til at solo-ult nogen, fordi ellers så dør man. Ej, jeg skal kigge bare ud over mig, mand. Altså, fuck, de Wow, bliver mobbet, nej. de her, mand. Åh, De har ikke en chance, de har ikke. Har du dit... Nå nej, nu jeg bruger mit ult. Fuck, jeg smed mit ult, så døde jeg. Han er så low, den tank der. Jeg gjorde ham så low, nej. Han er død, han er død, han er død, han er død. fuck nu, kom nu. Jeg har misset nej. alt lortet. Men den tank Jeg fik døde. fucking Det er mange første gang, jeg er små spillere. Jeg er første gang, jeg er død. Er det også noget lort, at hun kun har 175 liv, Tracer? Jeg synes, vi går enten så skal de tage hende Moras bolde væk, og så stadig have det der i armen. Eller så skal hun have mere liv, og så ikke hun er så ikke fucking kan OP, nogen altså hun er ikke en fucking healer. Hun er... Bro. Hun Dø. er damage. Ja. Jamen, det var det samme, de gjorde med Symmetra. Hun havde hendes ult, det var originalt sådan en shield generator. Men den var for OP. Tror jeg nok. Bro, hader Pharah. Hun er så nederen. Og så mig, der har så lidt liv, hun skal kun give mig sådan et slag. Hun giver, at jeg tager så meget skade ved Sombra. Nej, ved Pharah. Bro, de er så dårlige. De er så dårlige. Noget lort, jeg kunne ikke komme væk derfra, mand. Dør nu. Nå, pis. Nu tager vi bare og bruger ult oven i hinanden, når de engang er klar. For at få dem væk fra de sidste. De må ikke gøre det, kan I holde den? Kan Anybody. I low? If you're all is ready, then De alle er der Der er ikke nogen, der har ult klar. Oh damn. Danke. Ja, jeg så lige, at du skulle have lidt hjælp. Ja, Jeg går lige tilbage og ser, om jeg kan dræbe nogen her om bagved. Det kan jeg godt. Jeg har dræbt deres, Men- deres, Ja. hvad hedder det, Myra. Og Jeg smager. bruger mit ult. men vi får en fordel her, fordi at de er choke point. Nice, man. Bro, de er dårlige. De er dårlige. Er de virkelig rigtige?